dygtig. Ej, kommer der mere bajs? Kan du stå op og skide? Det er svært, er det ikke det? Ja. Yeah. Hvad? Nej, hvor er du dygtig. Du står op, ja. Ja. Ej, hvor du er dygtig. Hvor du er dygtig. Ja. Ja. Står du op og kigger på mor? Ja. Og dingler med hovedet. Ej, du er så dygtig. Nej. Nu sætter du ned. Gør så. Op og stå. Ja, op og stå. Nej. Nej. Hvor du kan stå op. Jamen, du er så stærk i ben. Ja. Og gud. Og ja. Synes du ikke også det? Nå, er det rigtigt? Er det rigtigt? Hvad? Ja. Er det rigtigt? Skal du ned og sidde? Nå. Kan du ned og sidde? Hvad? Kan du op og stå igen? Op, kom så. Nej. Nej.